Hej Diot, og velkommen til en ny video på kanalen. I dag der skal vi til landskamp, og jeg er fri, så det betyder, der skal også lige et par øl ned. Og vi skal ind på Old Irish, det er det danske rødder, de holder til inden kampene. Og så skal vi også i en flagmarch, og ind og forhåbentlig bank Østrig. Altså, det bliver sindssygt. Jeg glæder mig så meget. Hold kæft, jeg har savnet det her. Og der er drengene, de stod dernede i Moldova og hyggede sig. Der kunne jeg da også godt mærke, der vil jeg gerne have noget med. Men Sydfyn til København, det der sker nu. Vi har mødt Quizmaster igen. Manden, der var sammen med mig, da jeg blev slået ned. Og ja, Sipsen er selvfølgelig også. Og så har jeg lige sørget for 10 gange i sidevognen. Vi drikker bajs, og vi hygger. Vi har været hen og hente flag. Vi har fået lavet nogle specielle flag igennem DBU. Husk at følge alle herrelandshold og DBU's kanaler og sådan noget. Fordi der kommer nogle gange nogle fede ting, og den her gang, der synes jeg, holy moly, det er stort. Vi har fået lavet flag. Okay, det skal vendes op. Okay. Sådan, mand! Det er rimelig cool. Idiotflag! Idiotflag! March, fordi drengene står dernede. I yes, man. Afsted! Vi kommer for at slås. Vi kæmper hele livet. For det er en del af os. Allé! Allé, allé, allé. Allé, allé, allé. Allé, allé, Come on! We are one!
Jeg har lige spillet deres nationalmelodi. Det siger de. Jeg ved ikke, om man kunne se det før, men nej. Se, mand. At julemanden er tilfreds med den første alder, der er spillet. Så han prøver at lave noget nyt. Så må vi se, hvordan det går. Jeg har ingen idé om, hvad der sker. Selv tror jeg, at Damsko kan spille godt nok. Jeg frygter den skade. Men håber på det bedste. Og der er faktisk god stemning. Til trods for 0-0. Vi har ikke op til at svare, for det er mig, der filmer det her. Jeg har drukket lidt. Men jeg hikker også. Prøv at se her. Jeg gider ikke afslutte. Mæle er helt fri. Tænker Mæle. Giver du mig en finger, tager hele armen. Så er det dås. 1-0. Det kan ikke være nemmere. Og vi elsker. Er der en mand? Vi elsker. 7 dåser. Joachim Mæle, 7 dåser. 7 landsholdsdåser. Han er fandme nærmest. Han er nærmest en nier. En nier for venstre vingbank. Ja. Han er så god. Han kan godt få. Vi elsker Joachim. Og der er ikke meget ved at sige en. Okay, vi er 84 nu. Det her burde blive sejr. Kom nu, Danmark! En fuldstændig stille og rolig sejr, må man sige. 1-0. Ja! Jonas! Ja, vi skal til VM! Hvor er det sindssygt! La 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 la. Vi skal til Qatar, til Qatar. Vi skal til Qatar. Joachim Mæhle, vores
skal bare være, men... Det er lige meget. En sejr, en sejr. Jeg skal sige. Svejk, du ud til os. Det er en anden ting. Michael har sagt det før, og nu siger vi det lige til jer, så Michael er ikke fan af den der fisk-fisk-fisk-fisk-fisk. Han vil gerne høre noget, der er lidt mere sofistikeret. Det er mere fint. Så vi skal have pænt måde at hylde Michael på. Hvis I kan det, skal vi ind på topfældet. Og ellers... Hårdene til min hat. Hårdene skal jeg have. Og drengene, du tror jeg på. Vi kan til det her. Ærligt, Kim Bellas Guitar, vi kommer til at være der, og vi kommer til, ærligt, hele måneden. Vi kommer til at være der lang tid. Nej, vi kommer til at være der hele måneden. For når vi starter til, når Danmark vinder finalen, og så er det ikke bare ved at sige en, håber I har hørt den video. Se os på Twitch, se os på TikTok.